Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Før videoen begynder, så synes jeg lige skal gå ned i kommentarfeltet. Bare at smash den like-button, og bare husk at subscribe, og slå den der lille klokke der til. Kan jeg komme med i splayen, okay? Ja, jeg tror, den er der. Nej, det er egentlig bare fordi, at vi har fået en masse tilsendt musik ind på vores mail, som vi har i vores description. Og så har vi også bare fået en masse Instagram DM's, hvor folk de gerne vil dele deres musik og sådan noget. Bare sådan en masse små knejder og sådan noget. Så tænkte vi bare, det er egentlig fucking grinerne at høre alle jeres musik. Så vi lavede en Discord. Ja, vi lavede egentlig bare den her Discord, egentlig med den tanke, at I bare kunne dele al jeres musik herinde, og så alle dem, der var med i Discorden, de var også interesserede i at lave musik, eller rap, eller producere, eller et eller andet. Så kan I dele jeres musik derinde, og så kan de andre sådan hoppe på jeres beat, eller bare rate det, eller give kritik. Og vi kommer også til at være inde i den her Discord, hvor vi også rater alt lortet, og du ved, skriver med folk. Og I kan også bare chill herinde. Vi har lavet en memeside her. Håber, der er nogen, der vil bruge den. Det er altid godt med nogle memes. Og så har vi også lavet nogle voice channels, der snakke lidt, eller game. Jeg tænker måske også, at vi kommer til at game lidt herinde nogle gange, hvis vi virkelig keder os. Og vi spiller ikke Fortnite, nej. Ja, I kan gå ind med den her del musik-tab. Der er lige nogle regler, I skal læse først. I må ikke spamme, og I må ikke ingen nudes, rid eller dø. Og ja, så når I lægger ting op på del din musik, så kunne det være fedt, hvis I lige gad at skrive, hvad I har tænkt på det her track, eller om de andre må bruge det, eller om du leder efter en rapper, eller hvad fuck der nu foregår. Bare lige skriv lidt, eller hvem du er, eller hvor du bor, eller CPR-nummer, eller hvad din mor hedder til efternavn, eller noget. Bare skriv et eller andet til at spise, så vi ved, hvad hensigten er. Ja, så kan I egentlig bare dele af jeres lort herinde. Det bliver totalt konge. Jeg tror, hvis I deler den herinde, så bruger vi måske noget af jeres musik til nogle videoer eller et eller andet, hvor jeg tror, vi laver sådan en videoserie eller et eller andet, hvor vi hører jeres musik, og så giver feedback, så I kan se det som sådan en promotion til vores hele 12.000 subscribers. Ja! Jeg tror, det bliver fucking grineren. Det synes jeg, I skal gøre alle sammen. Der er et link i description til Discorden. Alle kan join. Vi kommer nok til at være her en del de næste... Ja, vi er stort set altid på Discord egentlig. Vi arbejder ikke så meget, vel? Vi laver sgu ikke så meget. Ja, og så er der måske en masse små rappers derude, der bare tænker, jeg vil også være med i alt det her. Jeg er ikke så god til memes. Jeg vil også lave musik. Vi har drenge. Vi har lige uploadet, jeg tror, 10 beats eller sådan noget til vores SoundCloud. De er sådan lidt skrald nogle af dem, men... Altså, det var bare en masse beats, vi har lavet, som vi ikke skulle bruge til noget. Så tænkte vi bare, hvorfor ikke bare lægge den på en SoundCloud? Vi får ikke noget ud af det overhovedet. I kan bare bruge de beats, og så bare lægge nogle raps henover det, eller et eller andet. Lægge nogle bars. Så kan I bare smide den på jeres små SoundClouds, dele den herinde. Det kunne være grinerne at se, hvem du kunne lave det bedste rap over en af vores beats, selvom de er lort. En anden ting, I kan gøre, hvis I ikke kan lide vores beats, eller I tænker, at I vil gøre et eller andet, så kan I også bare gå ind på YouTube og bare skrive free beats. Så alle dem, hvor der står free herinde over, dem kan I bare tage gratis, så længe at I ikke putter dem på Spotify. Det vil være lidt at skamme en eller anden. Og så står der hernede, free beats, et eller andet. I kan bare downloade sådan en gratis beat her, og så bare lægge en rap hen over det. Det bliver fucking grineren. Jeg synes, I skal skrive en masse sange, der bare handler om lort. Altså, det skal bare være straight up lort. Altså, bare sådan, skriv en sang om, hvordan det er at være på toilettet, imens I tager snus. Eller skriv en sang om, hvor mange flasker I køber, når I er i byen, selvom I er 14, og aldrig prøvet at være i byen før. Ja, det er smart. Det er også det, vi gjorde. Da jeg startede med, var det ikke? Ja, da vi startede med at lave musik, der var vi heller ikke blevet 18 endnu. Men altså, hvad fanden? Bare lav en masse griner musik, og så bare send det ind på den her Discord. Så rater vi det hele. Og vi kommer til at promovere det, og alle de andre inde på Discorden kommer også til at se det. De bliver så konge. Jeg tror lige, vi hører nogle af de sange, som I har sendt ind. De er fucking grinere. Ja, det sidder jeg nok og tænker bare. Det er I ret i. Fordi nu er det faktisk kongen, der lige skal anmelde nogle sange, jeg sendt ind. Vi starter med selvfølgelig en eller anden Emotional Ember. Han virker som en sød dreng. De sendte deres ting ind til os, og vi gav dem lidt feedback på mail, men det er fremtiden, vi vil gerne gøre det på Discord. For satan. Vi starter bare lige med at høre introen. Deres mikrofon, den er rimelig clean. Introen, den er 30 sekunder lang, så vi spoler lige lidt over. Okay. Vi kan lige at spille dum, vi kan lige at spille smart. Du er alt for det så rart. Jeg kan lære dig om gamet. Kom til skolestart. Du kan ikke følge den fart. Vi er den næste store ting, for det er klart, ja. Vi kan lige at spille dum, vi kan lige at spille smart. Du er alt for det så rart. Jeg kan lære dig koncerter så rapper. Ja, vi kan lige at spille dum. Jeg kan lide at blære mig, og jeg kan lide koncerter så rapper er mit drømmejob. Og jeg synes vi nærmer os de gode dage på Bhutan og tog et godt hit. Det er ingen sag, jeg tager min sko i en
fuck. Kan du huske det der, hvor man sådan i 5. klasse fik at vide af lærerne, at man skulle skrive et digt, og så skrev man bare et eller andet Prins Henrik og Isbjørn og sådan noget. True story. Det er sådan lidt sådan, jeg har det, når jeg hører det her, de her bars her. Rimelig, det lyder lidt som nogle børn, der har skrevet det. Men faktisk, så vil jeg sige, at der er noget potentiale i det her, fordi at de rapper sådan okay tight, altså ikke sådan, det er ikke sådan perfekt, vel? Deres stemmer, de skal lige udvikle sig lidt mere, men alt det der, men prøv at høre her, bare bliv ved. Så går vi videre til nogle favorites, vi har. Det er selvfølgelig Velvet Boys, Lil Ginger og Lil MC og Prod DJ Hillbilly. Ja, de skrev til os på DM, de er nogle grineren fyre. Den kan vi også lige prøve at høre. Du skal holde dig væk fra cigaretter. Du skal holde dig væk fra usunde retter. Du skal bare spille noget FIFA med de banker. Du skal ikke drikke så meget alkohol, slapper. Sådan nogle sange her, dem skal I alle sammen lave. De har et dejligt budskab, noget vi virkelig kan forholde os til. Generelt så er det ret dårligt produceret. I sidste ende, det var Jesu Brødre også. Det er Jesu Brødre også. Så det gør sgu ikke noget, så længe man får skrevet noget, der er grineren. Det her budskab, det er noget, mig og William står 100% inden for. For eksempel det der med at ikke spise usunde retter. Husk at være veganer derude. Fordi det er mig og William. Måske. Okay. Det næste, det her, det er fra DJ Hillbilly. Han har også sendt nogle beats ind, og det her, det hedder Murder. Jeg ved nok godt, hvor det fører hen. Hillbilly? Edoaden og sådan noget. Mega fedt. Den der baggrundsmelodi er også fedt. Jeg er ikke så vild med den der... Den bliver sådan lidt for... Den gentager sig selv lidt for meget. Også lidt... Hvis du godt kan lide sådan noget, så er sådan noget Wonder Girl eller sådan noget. Fedt beat. Det synes jeg bare, at hvis der er nogle rapper derude, der godt kunne tænke sig det, så kan I bare skrive til hillbillyputtybeat@gmail.com, og så kan I lige slide ind i hans DM's og så lave noget på det. Det synes jeg bare, det opfordrer vi alle sammen til. Det var den her video. Og husk at destruere den. Synes ikke om knap, skal I også lade være med at subscribe, og så skal I også lade være med at dele med jeres venner, og dele kun med jeres mor. Nej, vent, hun har sgu lavet her.